Ja, tak. Så jeg kan sige, du har forvirret. Kan du bare i gang med det? Okay. Det klipper vi. Her ser vi vores produkt, der forhåbentlig skal spare på vand. Det er et udsnit af et system, hvor man vil genbruge vand fra en håndvask til toiletskyl. Vand fra håndvasken skulle så blive opsamlet i en beholder, og så pumpet op i cisternen og komme ind her. Og her kommer det rene vand ind, i tilfælde af, at der for eksempel ikke er noget af det snavsede vand. Man kan lukke for begge systemer ved, at når cisternen bliver fyldt, så vil man kan lukke for begge systemer, men når cisternen bliver fyldt, så vil denne flyder løftes op og lukke for den her. Samtidig trykker den også den her ned, sådan at det bliver lukket. Og så når den så falder ned igen, så vil den her blive åbnet, og den her også falde ned. Sådan at der både kommer rent og snavset vand ind, når den er tom. Men det er jo ikke optimalt. Vi vil nemlig kun bruge det snavsede vand, når vi har noget af det snavsede vand. Derfor har vi lavet dette system. Det fungerer sådan, at når der løber snavset vand ned i cisternen, så rammer det her og løfter dermed denne pind uafhængig af flyderen, som lukker for det rene vand. Er der ikke noget snavset vand, vil den ikke blive trykket ned, og derfor vil denne være nede, så det rene vand er åbent.